sådan, hvad gør vi? Nej, nej, han spurgte bare lige, hvad han havde. Oliver Jeppe, 18 år, defensiv midtbane og anfører på Brøndby 19. Okay, jeg prøver lige en gang til. Jeg skulle sige det langsommere. Nu er du cyklet. Ja, nu er cyklet. Jeg cyklede mig, mand. Det er der jo mange, der vil sige. Der er mange, der siger, at målmænd, de er skøre. Vi er jo bare dem, vi er. Som målmand, der er du nødt til at være lidt vild. Man er nødt til at ture og sætte sig igennem og bevise, at det er dig, der ligesom ejer feltet. Og så skal man jo ture og tage de taklinger, eller ofre sig for at redde den bold, selvom det gør ondt. Så på den måde, der skal man nok være lidt vild for at være målmand. Lukas Sieler, 17 år, målmand, Brøndby 19. Lukas Sieler, velkommen i klubhuset. Tak. Hvad vil du egentlig kaldes, Lukas eller Sieler? Ja, jeg plejer at blive kaldt Sieler. Så tager vi Sieler. Ja. Hvad er dit forhold til klubhuset her egentlig? Det er faktisk rigtig, rigtig godt. Det var her, jeg har brugt rigtig, rigtig meget tid heroppe, specielt som U14, også lidt som U15, men mest U14, hvor at, når vi kom fra skole, så tog vi altid herop, og så fik vi noget mad eller en saft inden træning. Så det var ligesom her, at vi hele holdet blev samlet en lille smule, ud over selvfølgelig omklædningsrummet. Men heroppe har vi brugt rigtig, rigtig meget tid. I dag skal vi lære dig lidt bedre at kende, så vil egentlig gerne starte med at skrue tiden så langt tilbage, som du nærmest kan huske. Mm. Altså, hvor du voksede op henne? Jeg voksede op i en lille by ude for Kalundborg, som hedder Svebølle, hvor jeg også startede til fodbold som 7-årig i Svebølle. Og det var mest alt på grund af, at min onkel han var målmandstræner for det hold. Så det giver rigtig god mening. Men der var lidt i forhold til min position, om jeg skulle være forsvar eller om jeg skulle være målmand. Jeg var meget stor af min alder dengang. Men fandt ud af, at jeg var bedst på mål, så det gav også rigtig god mening, når nu min onkel han var målmandstræner. Og så flyttede jeg faktisk til Kalundborg, ikke særlig lang tid efter. Også klub, da det ligesom gav mening med, at nu flyttede vi også hus og startede i skole derude. Og så gik jeg i skole til 7. klasse i Kalundborg. Hvor at jeg også spillede fodbold mest af alt på grund af alle mine venner også gjorde det, så det gav god mening at vi ligesom havde noget at hygge os om der, ikke? Ja. Du siger der med du var lidt i tvivl om du skulle være forsvarsspiller eller målmand. Hvordan finder man ud af sådan hey, jeg skal være målmand? Jo, altså det var nok lidt på grund af at andre også mente at jeg var bedst på målet, og jeg synes også egentlig selv at det var meget sjovt. Jeg har altid godt kunne lide at kaste mig rundt, så på den måde synes jeg, det gav god mening nu, at andre også synes, jeg var god på mål, og jeg også selv fandt det interessant, så gav det god mening, at jeg bare stillede mig ind på målet, og så gjorde det, jeg skulle gøre. Hvornår begynder du så at finde ud af, at du faktisk er rigtig god til at stå på mål, og at det måske rakte lidt længere end Svebølle og Kalundborg? Det var faktisk i en forholdsvis tidlig alder. Det var i Kalundborg, hvor jeg fandt ud af, at jeg allerede synes, at fodbold var interessant, og at jeg gerne ville nå langt med fodbold. Så der valgte vi også selv, mig og min familie, at prøve at tage steppet videre. Det var i en alder af 11, tror jeg, hvor at vi selv tog kontakt til Slagelse, som var en af de større klubber i sådan nærområdet, ikke? Hvor at jeg så kom til nogle prøvetræninger og gjorde det rigtig, rigtig fint. Man vidste også godt, og fik det også at vide af mine forældre, at nu kom man til en lidt større klub, så kunne man ikke forvente at spille hele tiden og presset, men du ved, konkurrencen ville være større. Men det fandt jeg egentlig interessant og var helt okay med det. Så det var egentlig en okay udfordring, som jeg også hurtigt overvandt, kan man sige. Gjorde det rigtig, rigtig godt i starten, og,
og blev faktisk forholdsvis hurtigt rykket op på 0-2-årgangen i Slagelse. Og det passede med, at der også kom en ny træner til, til den årgang. Og vi gjorde det faktisk rigtig, rigtig godt og spillede i den bedste række mod Brøndby og Nordsjælland og FCK og alle de der. Og der gjorde vi det rigtig godt og blev nummer 2 faktisk. Hold da. Ja, så det var en god sæson. Ja. Og hvornår kommer Brøndby så ind i billedet? Det var faktisk den sæson. Der tænkte jeg, det her kan vi ikke score på, så venter vi. Ej, det var faktisk den sæson, hvor at vi gør det rigtig, rigtig godt. Vi vinder mod mange af de store hold. Vi havde måske en lidt kedelig spillestil, stillede os lidt ned og kørte på nogle omstillinger. Vi havde andre gode spillere, Hector, som også er i Nordsjælland nu. Det var nok den sæson, hvor at jeg selv synes, og det var der nok også nogle andre, der synes, men at jeg gjorde det rigtig, rigtig fint. Og det var der, at så kom Brøndby og nogle andre klubber ind i billedet, hvor at vi så tog til møder med de forskellige klubber for ligesom at høre, hvad de havde at tilbyde. Og det var så der valget, det faldt på Brøndby. Hvad for nogle andre klubber? Det var Midtjylland og Lyngby. Midtjylland, Lyngby, ja. Og Brøndby. Og hvorfor? Ja. Hvorfor blev det så Brøndby? Som sagt, så var jeg jo til nogle møder med de forskellige klubber. Og der synes jeg, at Brøndby, det lød rigtig, rigtig interessant. Også hvis man kigger, jeg kigger meget på sådan i forhold til udvikling af målmanden, ikke? Hvor at hvis man kigger på de målmænd, Brøndby har haft gennem tiden i ungdommen, der så det rigtig, rigtig godt ud. Det var blandt andet dengang, jeg kom til, det var jo sådan noget som Victor Anker og Jakob Prytz og sådan nogle, man kiggede på lige det, og Kasper Havrevi. Og hvis man kigger på i forhold til, at da man var mindre, så ville man jo rigtig gerne det der med landsholdet også og sådan noget. Og hvis man kigger på det, der var alle sammen jo repræsenteret på de diverse landshold. Og så havde de en rigtig, rigtig god målmandstræner, Sten Christensen, dengang. Og det var det, der ligesom vækkede min interesse. Mm. Og sagde, at det virkede til, at Brøndby de kunne noget med de målmænd der, så derfor var det rigtig, rigtig interessant. Og så var det ikke lige det, der var det alt overvejende argument. Men du har jo faktisk været medlem i Brøndby Support også dengang, ja, ikke? Ja, da jeg var lille. det var faktisk lidt en sjov historie. Det var min søster, hun var vist medlem af noget med FCK, på grund af hun synes, Jesper Grønkær, han var en køn fyr. og der valgte jeg ligesom Brøndby der. Man har egentlig ikke rigtig som sådan holdt med dem, men man synes, at det var en fed klub. Også fordi det er jo en af de største, hvis ikke den største i Danmark. Og på den måde, så er det, ja, det er jo bare en fed klub med de fans og det, de har. Så, ja. Ja. Hvordan var det så at blive en del af Brøndby? Fordi du sagde det her med, at i Slagelse, der var du ret hurtigt blevet konfronteret med det her med, at man ikke nødvendigvis spillede hver gang, der var større konkurrence og mere pres. Mm. Var det bare det samme i Brøndby, bare lidt mere? Eller hvordan var det at komme til Brøndby? Ja, altså, det var lidt mere, hvad skal man sige? Konkurrencen var jo det større. Det var både spillerne, der var meget bedre, det hele gik lidt hurtigere, og målmanden. Da jeg kom til Brøndby, det var jo som 14, der vidste jeg ikke, hvem min konkurrent var. Men det er så Andreas Gyldstorff, som står i Nordsjælland nu, og som jeg også står med, når jeg har været med på landsholdet. Men vi var konkurrenter der som 14, der kom, og han var rigtig dygtig. Så på den måde blev man allerede presset fra start, og var nødt til at vise, at man var den bedste, ikke? Og hvordan så med alt det her udenom, når man kommer, op, eller når man bor i Kalundborg, hvordan fik du livet rundt om fodbolden til også at hænge sammen? Det var faktisk, man kan godt sige, det var lidt svært. I starten, når man ikke var ældre, så kunne man godt komme til at savne sine venner, specielt i starten derhjemme. Da jeg var mindre, var jeg også en meget generet person, og derfor havde jeg svært ved at åbne mig op for nye mennesker. Så på den måde var det lidt svært, men jeg vil sige, folk omkring klubben, de var gode til at tage hånd om en og høre, om man havde det godt, og var gode til at lukke en ind i fællesskabet, ikke? Men der gik jeg jo i skole i Kalundborg, lige da jeg flyttede. Man var egentlig forholdsvis hurtigt nødt til at flytte, da skolen ikke ville give mig lov til at få så meget fravær. Så der var jeg nødt til at rykke hen på Brøndby Vesterskole, sådan så jeg kunne få det hele til at hænge sammen. Ja.
Og så rykkede du derfra. Brøndby Vesterskole er en del af det her, hvad kalder man, skolefællesskab, der ligesom er med Brøndby. Med Brøndby. Der er nogle idrætsklasser, og så er der efterskolen, og der er gymnasiet. Du rykker så herover på efterskolen. Ja, i halvvejs 7. klasse, mener jeg, det var. Nej, i efterskolen. Ja, efterskolen, undskyld. Nå, efterskolen. Ja, det var i 9. klasse. Så at jeg gik i 8. klasse på Brøndby Vester. Halvdelen af 7. og 8. på Brøndby Vester. Og så tog jeg over på efterskolen. Sådan så jeg ligesom kunne få noget ro i min hverdag. At jeg ikke skulle så tidligt hjemmefra om morgenen, og først var hjemme rigtig, rigtig sent. Så fik jeg ligesom en mere struktureret hverdag. Og det følte jeg også godt, man kunne mærke på banen, at der ikke var så meget udenom, man skulle tænke på. Så på den måde var det rigtig, rigtig godt for mig. Og siden er du så flyttet over i, jeg ved ikke, om man bare skal kalde det huset. Hvad kalder I det selv? Ja, vi kalder det bare huset. Ja, fordi der bor I nogle holdkammerater sammen. Ja. Kvas, han fortalte os også om det i sidste uges interview. Men hvem er det nu, I bor derovre? Det er mig, Mathias Kvistgaard, Christian Frederik, Valdemar og Oliver Jeppe. Så det er rent hygge, det der. Ja, det er. Men du var en af de første, der flyttede over. Ja, vi var omkring 7 til at starte med, så vi var rimelig mange i et forholdsvis, at det er stort. Men når man er så mange unge drenge samlet på et sted, så kan det godt være svært at få styr på tingene, eller holde styr på tingene derovre. Men efterhånden, så da nogen flyttede ud, der kom der meget mere styr på tingene. Og vi har det egentlig rigtig, rigtig godt derovre at få styr på hvornår vi skal handle ind, og hvornår der er rengøring og så videre. Så på den måde, der er det også rart, at der er styr på tingene ude for banen. Og udover det, så har man det jo, når man er så mange unge drenge, så har man det jo fedt med hinanden. Og vi har det rigtig, rigtig godt med hinanden derovre. Er du sådan en, der er meget struktureret, eller er du sådan en rodehoved, eller kan du godt lide, at der skal være gjort rent og sådan noget hele tiden? Altså, jeg ville jo gerne være en, der var meget struktureret, men det er lidt svært at finde overskud til det nogle gange, synes jeg. Men det er nok lidt mere et rodehoved. Så er det godt, at I har nogle planer på nogle det. Ting, de skal laves. Godt. Ja, Kvasser, Valdemar der, han og Oliver Jeppe, de plejer at være forholdsvis gode til at lige, når vi skal rydde op. Ja. Men du går over på gymnasiet nu? Ja, HF. Ja. Hvad har det betydet for dig, at der ligesom var de her tilbud også uden for banen, uddannelsesmæssigt? Ja, det har faktisk været vigtigt for mig, og ikke mindst for min familie, fordi hvis det stod til mig, så var det jo bare fodbold, og så behøves man jo ikke en skole, ikke? Men der er det jo godt, at man har nogen omkring sig, som ligesom kan være med til at sige, at den her er en skole eller en uddannelse, den er vigtig. Og det er jo så rigtig, rigtig godt, at man ligesom får sat de muligheder til rådighed. Og at når man har brug for at få det fravær, hvis man nu skal til kamp eller med landshold eller noget, så giver det jo mulighed for det. Så på den måde har det været rigtig, rigtig godt, at der har været de muligheder til rådighed. Du har spillet 12 U-landskampe. Ja. Det er ret meget i en så tidlig alder. Ja. Hvad betyder det for dig at repræsentere Danmark? Det er selvfølgelig specielt. Specielt første gang, der kunne man godt mærke, at der fik man en lille kuldegysning af det der med store sang, nationalsang. Men det er selvfølgelig fedt. Det viser også, at det man gør i klubben, at det også bliver set andre steder, og at man faktisk gør noget rigtigt, ikke? Så på den måde, der har det været rigtig, rigtig fedt, når man har været med landsholdet. Også få noget, hvad skal man sige, international erfaring. Møde nogle af de større landshold. Og på den måde, vi ser frem der. Ja. Så det har været rigtig, rigtig fedt. Selvom din landsholdskarriere, den startede lidt bumpet, ikke? Jo, det er rigtigt nok. Jeg blev jo ikke, det var jo ikke meningen, at jeg skulle have været med på første samling. Det var som U16, hvor at jeg egentlig følte, at jeg havde gjort mig fortjent til at være med. Ikke blev ringet op eller fik nogen besked om, at jeg var udtaget, og fandt ud af, at det var jeg ikke. Så skulle vi til Aalborg en weekend, og der spillede jeg heller ikke. Så det var også en lidt lang tur, men da jeg kom ud i bussen efter, havde jeg fået nogle opkald, og jeg vidste ikke rigtig, hvem det var fra. Så ringede jeg jo tilbage, og for at vide, at målmanden han er blevet skadet, det er nogle få dage, før vi faktisk skal afsted til Frankrig, og at jeg skulle med.
Og der kommer jeg jo så med, og det er, det er jo lidt ligesom et chok for mig, at jeg skal faktisk med alligevel. Og kommer så der ned og gør det rigtig, rigtig fint, og står en rigtig, rigtig god kamp. Måske en af mit bedste, jeg har stået. Og siden der har jeg været med på resten af turene med landsholdet. Så man kan sige, jeg greb chancen der. Det var et meget godt tidspunkt at ramme den der kamp på i hvert fald. Ja. Du spiller i U19 nu. Mm. Første års U19, snart anden års. Ja. Hvis du skal beskrive dig selv som målmand, hvad er dine spidskompetencer? Hvor udvikler du, eller hvor arbejder du på at blive bedre? Mm. Jeg vil sige, at jeg er en meget moderne målmand. En, der gerne vil være med i spillet med fødderne også. Men altså mine spidskompetencer, det vil jeg nok sige, det er jo generelt mit redningsspil, men specielt min en mod en. Og så min udstråling, lyd, kan man sige, kommunikation, der er jeg også rigtig, rigtig stærk med. Og noget af det, jeg arbejder med, det er det der spil med fødderne, og så er det indlæg, altså indgreb på indlæg, ikke? Det er noget af det, jeg har haft meget fokus på her på det sidste stykke tid. Men det er rigtigt nok, at du er meget verbal, når du spiller ud på banen. Det kan man høre, hvis man kommer ud og ser en U19-kamp en dag. Man kan høre dig hele tiden. hænger det også lidt sammen med, at man skal være lidt skør, når man vælger at blive målmand og stille sig derind? Ja, eller det er der jo mange, der vil sige. Der er mange, der siger, at målmand, de er skøre. Vi er jo bare dem, vi er. Men det er nok rigtigt, at som målmand, der er du nødt til at være lidt vild. Man er nødt til at ture og sætte sig igennem. Vise, at det er dig, der ligesom ejer feltet. Og så skal man jo ture og tage de taklinger, eller ofre sig for at redde den bold, selvom det gør ondt. Så på den måde, der skal man nok være lidt vild for at være målmand. I vinter, der hentede Brøndby Jonathan Ægidius i Lyngby. Og noget af det første, jeg tænkte, det var, hvad med Lukas Sieler? Hvad tænkte du selv, da Jonathan blev hentet til klubben? Selvfølgelig er det træls, at man får en konkurrent, men alligevel, der når det er noget, jeg ikke kan gøre ved, så gider jeg ikke at bruge tid og energi på det. Så på den måde så er det bare som en ny udfordring, og en udfordring, jeg skulle tage op. Og faktisk lige siden han er kommet til, der er mit målmandsspiller og min udvikling, den er kun steget rigtig, rigtig meget. Så på den måde har det faktisk også været rigtig, rigtig godt for mig, at han er kommet til. Jeg har udviklet mig rigtig, rigtig meget. Ja, I har jo, det er jo ikke sådan, at han bare er kommet ind og har taget pladsen på U19-holdet. Mm. I har jo spillet begge to på skift. Ja. Hvordan har din dialog med klubben og træneren været her, fra hvor han kom til? Jeg vil sige, at den har været god. Trænerne har sørget for at tage fat i både mig og Jonathan i forhold til, hvis der er en kamp, man ikke stod. Og vi fik ligesom lagt en plan for, at klubben har lagt en plan for, at der nok skulle være kampe, for at vi ville fortsætte vores udvikling. Og selvfølgelig skulle vi gøre det rigtig, rigtig godt til træning for at stå. Men det gjorde vi også begge to, og derfor resulterede det jo i, at vi har stået på skift, da vi begge to har brugt hinanden til at, ligesom at udvikle sig. Ja. Hvad gør du da sådan et tanker om fremtiden? Fordi det er jo lidt... Du synes sikkert, det er fantastisk at være målmand, men det er jo også lidt noget andet end at være angriber, som lige kan komme... Ja. Lad os sige, på Superliga-holdet, og få blive skiftet ind 3 minutter i en træningskamp, eller... Mm. Der er bare lidt et andet udgangspunkt, du har som målmand, så hvad gør du der sådan af tanker om fremtiden? For at være ærlig, så har jeg ikke rigtig tænkt så langt frem endnu, men det er da klart, at man går jo efter at komme op og træne med førsteholdet her, og jeg ved godt, selvom man måske, hvis man var så heldig at komme med, at få en kontrakt med dem, at så var det jo ikke fordi, at man skulle op og stå med det samme overhovedet. Men bare træningen deroppe, det vil også være med til at udvikle en rigtig, rigtig meget. Også fordi, at så man kan få tempoet af det højere, så man kan få noget erfaring på lidt højere niveau. Ikke? Så på den måde, der er det jo selvfølgelig mit mål at komme derop, selvom at hvis man kom derop, så var det jo måske ikke for at stå med det samme. Men bare det, at man kunne få lov til at træne med til at starte med, det er mit mål lige nu. Ja. Nu er der Mads Hermansen og Jonathan Ægidius og så dig. I mange talentfulde unge målmænd herude. Hvad tænker du om, at klubben sådan tilsyneladende mere kigger den vej, end
at købe en eller anden dyr målmand i en anden klub? Det er selvfølgelig fedt for alle unge målmænd her i Brøndby. Og at se, at der ligesom er en plan med de målmænd, de har i ungdommen, at keeperen ikke bare rører videre til en anden klub, fordi at Brøndby ikke kan bruge dem, fordi nu henter de bare en ny. Det har man jo set lidt tidligere herude. Præcis. Altså. Men det hænger jo også egentlig lidt sammen med det koncept, de gerne vil køre med, at de gerne vil bruge nogen fra egen avl. Så på den måde, synes jeg faktisk, det er rigtig, rigtig godt, at de prøver at satse mere på deres egne spillere, og specielt keeper, fordi det er jo en svær position at komme ind og tage pladsen på. Men så på den måde, synes jeg, det er rigtig, rigtig fedt. Men det er sjovt at høre, at du har været sådan en lidt genert type tidligere, fordi det fornemmer man ikke, når man ser dig nu. Jeg tænker, at jeg vil være fuldstændig tryg ved at lade dig stå nede foran sydsiden, selv med det pres, der ville komme derfra. Altså, du virker, som du hviler meget i det selv. Ja, jeg vil sige, at det er nok kommet med tiden, fordi at jeg var rigtig, rigtig genert, som jeg sagde, da jeg var mindre. Men efter jeg er blevet lidt ældre, og det er nok efterskolen også, det hele startede, hvor der var man jo tvunget til at åbne sig op og ligesom hvile med sig selv, som du siger, så er jeg blevet meget mere moden ved at stå på egne ben. Jeg har ikke haft en mor, der lige kunne tage tingene af bordet eller noget. Det skulle man selv klare fra en tidlig alder. Så på den måde, der er det nok det der med, at jeg er blevet modnet meget, meget mere af at være her i Brøndby. Ja. Nu har du lige et år mere som U19-spiller. Hvad skal du bruge det år på? Altså, vi tæller næste sæson. Ja. Ja, det skal jeg selvfølgelig bruge på at udvikle mig endnu mere. Selvfølgelig, når jeg står, hvis jeg står nogle gode kampe, udvikle mig på de punkter, jeg skal arbejde med for at blive endnu bedre, og selvfølgelig også de punkter, jeg allerede er god til, udvikle dem endnu mere. Og så kunne det selvfølgelig være fedt at få nogle træninger med første allerede også for at prøve det af. Fedt. Lukas, jeg håber, at du får det, du drømmer om, at komme ind og kan stå og råbe foran sydsiden. Jeg tror i hvert fald, du kan råbe lige så højt som dem, der står på sydsiden. Men tak, fordi du havde lyst til at være med i hvert fald. Det er fedt.